Vi vil måske nok investere i meget store virksomheders erhvervsobligationer, men vi har ikke kapacitet til at investere i virksomheder, hvor vi selv skal ned og lave en dyb kreditvurdering. Og hvis vi skal investere i små virksomheder, så vil hver enkelt lån være for lille til at vi lave sådan en kreditvurdering selv. Det gør situationen meget simplere for os, fordi så vil vi jo lægge den garanti til grund og investere alene med måske et lille kredittillæg, der knytter sig til, at de ikke er så likvide som andre statsobligationer. Erhvervsobligationer har vi som en del af vores portefølje, som består jo af mange forskellige slags aktiver, og vi køber gerne en bred vifte af erhvervsobligationer. Jo mere kreditrisiko der er i dem, jo mindre kan vi have hver enkelt, og jo større vækst skal vi lægge på spredning. Jo mere sikkerhed der er, jo større koncentrationer kan vi have. Igen, hvis det er statsgaranteret, så er der nok ikke noget maksimum. Så vil det alene være bestemt af, at vi har en begrænsning på, hvor meget vi overhovedet vil have i obligationer. Men hvis det er et spørgsmål om, vi skal tage en risiko, så er det helt afhængigt af risikoens størrelse. Og der er ikke nogen enkelt virksomhed, uanset at den er nok så stor hos os, hvor der er en kreditrisiko på, som fylder meget mere end nogle få 100 millioner. Ofte taler vi om små virksomheder, kommer de slet ikke ind i vores portefølje.